Når du er produktionsløber og har lyst til at prøve at løbe i Saucony, jamen så er Guide 17 en rigtig fin match til dig. Man skal have noget støtte, når man pronerer, fordi man falder en lille smule indad på sine fødder. Så man skal have noget støtte for at være lidt mere lige i sin fodstilling. Saucony har rettænkt det på en lidt anden måde, så de har sådan et asymmetrisk soledesign, der gør, at man også, der er navnet, bliver guidet til at have en mere lige fodstilling. Så man har ikke den her hårde kile i svangen, der presser op. Der er blandt andet, det er ikke en opdatering, men det er det, der ligger i en Saucony-løbesko, det er det her foam fit, der gør, at den er ligesom hæfter for sål og hen over foden til modsatte sål, der gør, at den sidder rigtig godt til. Vi har en lidt bredere forfod, så der er plads til tæerne, og man ligesom har luft mellem dem. Vi har PVR Run mellemsålsmateriale, det her bløde, lette mellemsålsmateriale, så den er god til en almindelig løbetur, både kort og lidt længere distance. Så er du pronationsløber, så er Guide 17 et godt alternativ til dig, der vil prøve at løbe i Saucony. Her har vi dameudgaven. Her har vi herreudgaven. Guide 17 fra Saucony.